I og med, at vi ikke har spillet vildt lang tid sammen, så har vi egentlig ikke tænkt vildt meget over vores, vores det æstetiske det, og det visuelle. Det første er ligesom, altså vi har ligesom startet med, at okay, vi vil gerne lave det her musik sammen. Og så er det egentlig først nu, hvor vi er, sådan, er kommet lidt i gang med at spille koncerter og sådan noget, at det er ligesom nu, vi begynder at tænke, okay, helt klart, hvordan kan vi sige mere end bare ligesom med lyden? Hvordan kan vi ligesom gøre det mere tredimensionelt i forhold til det visuelle og det æstetiske og sådan nogle ting? Så det er nogle ting, vi ligesom er begyndt at udforske nu. Ja. Men vi er begge to kæmpe fans af Boogie-listen, da vi var lidt yngre, og så de her ting, og det betyder helt klart en masse dermed, at noget lyd også skal have en billedside. Når man ser, eller da man var lille og så de her musikvideoer på Boogie-listen, så blev det også ligesom hele sangen, efter man har set musikvideo til den, bliver bare sådan en hel oplevelse. Jeg kan tydeligt huske sådan på gode og dårlige måder, at for eksempel, der var sådan nogle Linkin Park, de lå tit sådan rimelig højt i lister, og jeg synes, de havde de mest uhyggelige videoer. Sådan, jeg turde nærmest ikke at se nogle af deres musikvideoer. Og selvom det er sådan, måske en negativ ting for mig, så gjorde det, men så gjorde det alligevel noget også for deres musik, som gav det noget mere kraft, og det gjorde det mere potent, ligesom at de havde den her til tider voldsomt, det er i hvert fald sådan, jeg husker det, voldsomt sådan en billedside, også med nogle andre rockbands. Og så var der også sådan, de andre videoer, hvor man bare var sådan, wow, man forstår meget bedre, specielt når man lille og måske ikke forstår, hvad folk synger om, eller så det der med, at der er nogle billeder på, og man sådan, man fanger stemningen og sådan musikken bedre. Altså sådan, det er virkelig noget, der kan forstærke en sang, det er det billedlige. Altså, der er jo så også forskel på de der store produktion eller producerede musikvideoer, især fra nullerne, med popstjerner som Britney Spears og så videre, ikke? Så altså, jeg synes noget, der er fedt i hvert fald, det er i hvert fald Tyler the Creator for eksempel. Han laver nogle fede videoer, en musikvideo på nummeret Perfect, hvor det egentlig bare er ham og så en kvindelig featuring, som synger, og så er der nogle flotte pastelfarver i baggrunden, og så, ja, det er egentlig meget simpelt, de skifter ikke location, og der er ikke nogen vilde ting, der ligesom foregår. Jeg tror, vi er meget sådan fan af sådan det simple. En anden musikvideo, som vi mega godt kan lide, det er til den sang, der hedder Get You, med en, der hedder Daniel Caesar, som ligesom er mega, han skal stå, eller han står og spiller sangen til en fest, hvor der er nogle mennesker, og det er filmet på sådan en total hjemmevideo-agtig måde, men der er alligevel tænkt over tingene. Altså det er ikke tilfældigt, hvor der bliver filmet hen, men sådan selve kamerafølelsen og sådan, hvordan der bliver klippet, ser til tider tilfældigt ud, men det gør ligesom den sådan lidt mere skrabet produktion, eller hvad man kan kalde det, gør, at man på en måde er meget mere til stede til den her fest. Det er ikke sådan glamourøst og kun sådan VIP, Hollywood-agtige personer, der hører den her koncert. Det er ligesom, det filmer ligesom man kunne forestille sig, hvis man ligesom filmede, man snapchattede en koncert eller et andet. Så det bliver meget sådan present, fordi man er sådan, okay, jeg kunne lige så godt stå til den her koncert og høre den her sang komme ud, og man er sådan, ja, det er meget jordnært, sådan, det kan jeg godt lide, at sådan, det er ikke, wow, en anden musikvideo med ham her i den her verden. Det er sådan, det kunne lige så godt være i lørdags, hvor jeg var til den her koncert. Ja, det er virkelig fedt. Jamen, det der med, at det er så simpelt, og det ikke er, det er så let at gå til på en måde, de videoer der, så man føler sig ligesom tættere på musikken og på kunstneren. Også en musikvideo, som den hedder Can I Have This Dance med Francis and the Lights og Chance the Rapper, hvor det egentlig bare er i et stort, hvidt studie. Og ja, så står Francis bare og danser i baggrunden, mens at Chance the Rapper, han rapper. Og det er sådan, så kommer der en eller anden synkron dans i løbet af den musikvideo, hvor man også tænker, det ser godt nok helt vildt spøjst ud. Og det er sådan lidt en mystisk setting og sådan noget. Men det gør også, at man føler lidt, at man kommer tættere på kunstneren, fordi at det ikke bare er
er sådan en at han står og mimer til rapsangen. Ja, det er rigtig, altså det er mega fedt med musikvideoer, hvor at det ligesom er kunstneren, der er med, men kunstneren laver noget andet, end at bare sidde i en bil og synge med på sangen. Altså sådan, hvis de laver et eller andet, er med som karakter, eller spiller en eller anden form for anden rolle, end at ligesom være den, der synger sangen. Ja. Så det er sådan, det er en meget god måde ligesom at lære kunstneren bedre at kende, fordi man ved jo godt, okay, det er Chance the Rapper, som synger det her på sangen. Men hvis han står og laver noget helt andet, så bliver det sådan, okay, det her laver han også. Sådan, ja. Han kommer lidt tættere på. Ja. Og det er fedt. Helt sikkert. Også en video, vi er ret vilde med, det er til Frank Ocean's sang, Novocaine. Ja. Som ligesom bare foregår på et soveværelse, hvor han enten sidder i sengen, eller i sådan en sofa-agtig, eller på en seng. Og hele videoen er egentlig bare sådan et kamera, der kører her fra højre mod venstre og filmer Frank, som sangen handler om at på en eller anden måde være sådan bedøvet, føle sig sådan følelsesløs. Og den måde, han bare sådan uden at synge med rigtig i starten bare sidder og er sådan helt, jeg er virkelig ser bedøvet, er vildt stærk i forhold til, hvis han skulle på en eller anden tur igennem en jungle, og der skulle ske alle mulige ting. Det der med, at musikken bliver ligesom bare sådan virkelig central, hvis der bare er nogle stille og rolige, men samtidig sådan dragende billeder, så bliver altså sådan, jeg bliver i hvert fald meget suget ind, når der ikke sker sindssygt meget på billedsiden. Og det er ligesom bare er sangen, der er sådan, der har den, og så er der nogle billeder, der ligesom akkompagnerer musikken. Helt vildt. Ja. Men vi begyndte selv at have visuals på, når vi spiller koncerter. Vi har en rigtig god ven, som laver sådan nogle meget abstrakte, farverige, sådan virkelig flotte, sådan, det er faktisk, det er på en måde en hel video, der kører igennem vores koncert. Hvor det er sådan nogle stærke, sådan mørke, lilla og røde og blå farver, som på forskellig vis ligesom bevæger sig. Og sådan, han er mega sej. Og det gør egentlig rigtig meget for vores musik. I hvert fald, sådan, når vi snakker med folk efter koncerterne, er det tit de koncerter, hvor vi har haft visuals på, at folk har været sådan, det var virkelig sådan, det var mere sådan en total oplevelse af, at man sådan, farverne kører ligesom bag ved os, og sådan lyser også på os, så det sådan kører hele ind over os. Ja. Og det der med at stå og se på det, at der både er musik, og vi spiller, og sådan, men at der også er sådan den anden dimension af det. Ja, det bliver lidt sådan, at vi bliver ligesom en del af de der visuals på en måde. Det var også det, altså vi var egentlig ikke inde over, da han satte sig ned og lavede dem. Nej. Der var det egentlig sådan bare, vi sendte ham vores sange, og så fik han egentlig lov til at ligesom lave noget ud fra det. Altså hvad han ligesom synes, hvad passer til det her, hvordan kan man udtrykke det her på billedet. Ja, og det var mega fedt, at vi egentlig ikke var sådan, kan du ikke lave noget, der er sådan her? Men han havde lyttet til vores sange, og så var sådan, okay, hvilke sådan farver og hvilke stemninger er der, og så få hans bud på det. Fordi at han helt sikkert er mere visuel og æstetisk, end vi er, og sådan har nogle meget interessante idéer i forhold til det. Og det er noget, som vi virkelig vil blive ved med at gøre, sådan have den der visuelle ting til vores koncerter. Ja. Fordi det ligesom bare løfter hele musikken endnu højere.